Wadani wachangia elimu kuboresha michezo wanatoa taaluma kushamiri. Twaomba viongozi, twaomba wanafunzi, twaomba na wazazi, sote tuishi salama. Baba, sijui labda mama. Jeg ved ikke, hvornår min far døde, men min mor døde den 14. februar 2002. Der var ikke nogen, der tog sig af hende. Hun var bare syg, og så døde hun. Min storebror og jeg var så små, at vi ikke kunne bo i huset selv. Og så flyttede vi hjem til min farbror. Her er min nye familie. Min farbrors kone, min farbror, og mine lidt skøre fætter og kusiner. Samson mdogo wangu. Na huyu ni min storebror Emmanuel Samson. Na mimi ni Ayubu. Og jeg hedder Ayubu Samson. Min dag starter, når solen står op. Jeg går ud og børster tænder og vasker mig. Så tager jeg skoleuniform på og går i skole. Jeg kan heldigvis gå i skole, selvom jeg er forældreløs. Jeg er heller ikke den eneste i klassen. Der er flere af de andres forældre, der også er døde af AIDS. Jeg er bedst til matematik. Det er også det sjoveste fag, synes jeg. Hvis mor havde været her, havde jeg ikke haft problemer med at få hæfter, og hvad der ellers skal til i skolen. Men nu får jeg da kirken, der får penge fra mennesker i Danmark, der støtter fremtidsbørn. Vores nabo har en dreng, der slet ikke går i skole. Han spurgte mig en dag, om jeg ville lære ham at læse og skrive. Så to gange om ugen går jeg ned til ham og øver swahili, det sprog, som vi taler her. Mama anatoka kazini. Mama anatoka kazini. Kaka anasoma darasa la saba. Mange gange spiller vi fodbold bagefter. Først skal vi finde en masse plastikposer, så vi kan lave en fodbold. Den skal helst være så hård som muligt. Og så er kampen snart i gang. Ved siden af min farbrors hus er der en stor mark. Eller det er nærmest en lille skov med bananpalmer. Hver dag efter skole hjælper jeg i marken. Der skal for eksempel hakkes ukrudt. Det kan godt være lidt hårdt i længden. Nogle gange kunne det være rart at være lille. Så måtte man bare sidde og hygge sig. Her hos min farbror hjælper vi hinanden med mange ting. Vi har lige høstet bønner, så i øjeblikket bruger vi meget tid på at banke bønnerne fri. Det er faktisk meget let. De skal bare have nogle slag med en kip. Det kan man gøre, når de har ligget en uges tid og tørret ude i solen. Når bønnerne er banket fri, samler vi dem sammen og sorterer skidtet fra dem. To gange om dagen henter jeg vand. Før i tiden måtte jeg gå en time for at komme til et vandhul, men nu har vi fået en pumpe tæt på der, hvor vi bor. Pumpen bliver pillet ned om natten, så ikke der er nogen, der finder på at stjæle den. Så de første, der kommer, skal selv sætte den op. Det er min storebror ret god til. Man får hurtigt fyldt sin dunk, og så starter turen hjemad.
Men nogle gange kan det godt gå lidt galt. Åh, der røg proppen fra min søsters dunk. Så gælder det om at være hurtig, hvis man ikke vil miste alt vandet. Vi laver blandt andet te af vandet i vores lille køkken, der ligger ved siden af vores hus. Mens vandet koger over bålet, sidder jeg tit og laver ristede majskolber. Nu skal I se, hvor jeg boede, før mine forældre døde. Jeg savner dem og vores hjem. Hernede er det hus, vi boede i, men det væltede kort efter mine forældre døde. På den ene side er jeg og min storebror ret glade, for vi må bo hos vores farbror. Men på den anden side vil vi gerne have vores eget hus og passe på den grund, vi har arvet efter min mor og min far. Mine kammerater hjælper med at gøre grunden klar igen. Og så søger vi om penge hos kirken. De hjælper nemlig forældreløse børn som mig. Så min storebror og jeg håber på snart at få et godt hus. Det beder jeg også tit Gud om. Gud hjælper os her i livet, så vi ikke skal få det svært, og der ikke skal ske os noget ondt. Jeg har skrevet et brev til præsten om at få penge til at bygge et hus for. Så nu er det ret spændende, hvad han siger til det. Præsten siger, at det er flot, at jeg og min storebror gør så meget selv, og han vil tale med de andre i kirken om det. Han regner med, at det vil give os pengene til huset. Men det er jo krævende at have sit eget hus. Det er også meget vigtigt, at vi har tid til at gå i skole og læse lektier, siger han. Det ved jeg godt. Men jeg er sikker på, at vi kan klare begge dele.